Madens minister. Bøhlens minister. Chefen for det hele. Jeg er meget bekymret, det må jeg sige. Altså, jeg synes jo, køer er vildt trælset. Jeg kan meget godt lide mennesker. Tyrekalve. Crazy daisy. Økologisk mælk. Og indslag med mig selv. Men vi har kæmpe problemer med køer i Danmark. Og i virkeligheden, så synes jeg jo, at de ting, jeg siger, det er nogen, som alle burde bakke op om. Så det er noget, jeg har kæmpet for i lang tid. Og derfor så synes jeg, at det er ekstremt vigtigt. Begrænse længden. Køer. Og det vil jeg da forbeholde mig retten til at synes.